Hvad fanden er det, min hule laver? Den stritter. Og den stritter på mig. Har du ikke set den så? Nej. Har du ikke set den så sådan? Nej, jeg troede, den sad fint. Hvorfor så den sådan der? Jeg kan ikke få det. Den stritter sådan. Ligger den ned nu? Jeg kan sgu da ikke gøre for, den stritter. Det var bare verdens mest fæsende næsehule. Den er fed. Lad nu være, den er så i min hule. Stritter den igen. Jamen, er fint her. I dag der skal vi lave, hvad hedder det, video, og live hun mente, vi skulle have hue på, selvom vi er midt i november. Eller okay, vi er slutningen af november. Det er lige meget. Hold nu kæft. Vi har næsehue på, fordi det er december nu. Du, i dag? Du er simpelthen, du er sådan en negativ. Ja, negativ næs. Drillenæssen, han har været på spil. Du ser ikke røre ved mig. Der er ingen af jer, der har spurgt om det, men jeg har været ude og købe popcorn igen med forskellige smage. Det er tredje gang nu. Og jeg ved ikke, om vi har smagt popcorn med de her smage før. Men det er nye popcorn. Vi har ikke smagt dem her før. Og der er vitterligt ingen af jer, der har spurgt om at få en mere af dem. Og der er vitterligt ingen af de popcorn, vi har smagt indtil nu, som vi har været totalt vilde med. Nej. Udover smør. Ja, og derfor så tænker jeg, at vi skulle smage på nogle flere, indtil vi finder det perfekte popcorn. Der er nogle med strawberry smag. Ja, så tror jeg, kameraet har set det. Jeg tror kun, jeg kan se vores ansigt. Skal du dække dine øjne? Sådan her. Strawberry smag. Og caramel. Caramel smag. Hold for dine øjne. Nej. Så er der med cola smag. Apple smag. Det er æble. Hvis du gør et billede, han er begyndt at sige apple. Og ikke æble, men apple. Ej, han skal stoppe nu, hvis han begynder alt han til. Vores toårige snakker engelsk. Bedre end os. Og han nægter at snakke dansk med os. Den sidste, men ikke mindst, er faktisk den største pose. Med trut mig frutin smag. Ved du, hvad vi mere skal smage på, Leif? Nej, har du flere popcorn? Nej, men vi skal også smage SodaStream. Vi har nemlig investeret i en SodaStream. Kasper, du simpelthen... Ja. Det var for at dække Kaspers energidrikforbrug, og så har vi købt energidriksmag også, men den smager mega meget støv. Ja, så den kommer vi ikke til at bruge alligevel, ja, så det er skidesmart. Det var en god investering. Så jeg i normal øje, ikke? Og det her det er lidt et eksperiment, fordi det her det er sirup, som der står, man kan lave til breakfast party, cake decoration, still or sparkling water. Så jeg tænker måske, man kan bruge det i en SodaStream. Vi finder ud af, om de springer i luften. Den første er i hvert fald med, hold dig for øjnene, Leif. Bubblegum. Rocket Ice Lulls. Birthday Cake. Ej, prøv lige at sige det ord igen. Nu kan jeg ikke sige det rigtigt. Birthday Cake. Det var sådan, du sagde det første gang. Det er Birthday Cake. Jeg tror, Billy ville kunne sige det bedre end han dig. Han bare sige, nej, far, det er Birthday. Birthday Cake. Hvis jeg sagde fødselsdag, han ændrer mig til birthday. Det er jo det, han gør med farverne. Bille, det er rød. Nej, red. Vi tager den her, bare indpakningen ser krøllet og klam ud. Ja, det kan godt være, det er fordi, han har ligget inde på mit værelse i en pose i noget tid. Det er drillenæsserne, der har larmet popcornene. Skal vi lige have en sniffer? Nu tager jeg chancen. Ej, er det tutti frutti? Nej. Det lugter røv. Nej, det gør det ikke. Nej, det gør det ikke. Det kan jeg overhovedet ikke se. Der er nogen, der er grønne, og nogen, der er lyserøde, og nogen, der er almindelig farve. Er du klar, Leif? 3, 2, 1. Nej, tak. Not more to me. De smager trutti frutti, men I'm not fan of trutti frutti on my popcorn. Og bare selve popcornene, de var sindssygt tørre. Ja, de var meget tørre. Det er popcorn. Hvor mange pop giver du dem ud af 5? 1. Jeg giver dem det samme. Den eneste grund til, at jeg giver dem 0, det er, fordi de faktisk ligner popcorn. Okay. Leif, hvad er det, vi har her? Det er en SodaStream. Til jer, der ikke ved, hvad det er. Det er, at man tager sådan noget vand i en dunk. Det er meget avanceret SodaStream, vi har her. Så lad os lige spille det igen. Så tager man sin vand her, putter ned i, kører op, kører ned. Og så putter man brus i ved at trykke på den farlige knap heroppe. Normalt køber vi den, fordi jeg drikker virkelig meget energidrik. Og så vil jeg ligesom prøve den her energidrik. Øjnene, Leif. Øjnene. Energidrik her, det smagte så ikke særlig godt, så det er super. Så derfor så er jeg ved ude og købe nogle andre sirupper, og så skal vi teste, om de også virker i. For det her, det er ikke øjnelejp, det er ikke SodaStreams egen, og jeg ved ikke engang, hvad de er til dem her, men jeg synes bare lige, det var noget, der var noget, man kunne bruge. Så jeg glæder mig til at smage, om det er helt forfærdeligt, det vi skal til i gang med nu. Jeg har en lille mistanke om det, men lad os få brus i vandet. Det er nogle meget lange sekunder. Ej, Kasper, lad være. Men skal jeg lige sige den der lyd, hvor den er eksploderet? Så er der brus.
han kommer der bag. Jeg kan så sidder vi bare her med nissehuer og kamera. Værsgo. Jo, tak. Nej, du kunne godt lige have husket mig på, at jeg havde nissehue på. Seriøst. Han glod på mig helt vildt. Jeg kommer bare løbende ud med mikrofon og nissehue på. Ja, vi er ved at lave hufilm herinde. Smag ind. Ej, shit. Vi prøver bare at putte i, indtil den får en sjov farve. Og jeg hørte du den lyd? Du siger til, når jeg skal stoppe. Ej, stop. Jeg ved det da ikke. Altså, jeg ved det da heller ikke. Jeg ved det da ikke. Det dufter ikke noget. Der skal mere smag i. Ligner jeg ikke en, der har forstand på det her, jeg er i gang med? Nej. Hvad er det for et glas, det her? Er det ikke meget sejt? Er det et hamster, der er inde i mit? Nej, det er et æren. Jeg har en lille raban. Og jeg har en lille æren. Og giv ham den her lille æren. Skål. Jeg håber godt nok, det smager godt. Smager ikke noget. Og den smager faktisk okay. Det er de der skub op is. Det får ikke nogen mere smag af, man putter mere i. Okay, du bunder det der. Jeg synes, den smager godt. Altså, jeg tænker, lad os tage karamel, fordi det har man smagt mange gange i popcorn. Men lad os se, om lige præcis den her, den måske er bedre end de andre. Lad os lige tage en snifs. Ad, nu skal der i hvert fald ikke have nogen. Lad mig være. Du så du kan tage det øverste. Det er drillenissen. Jeg kunne godt forestille mig, at de her de smager dårligt. Det er bedre popcorn, men de er godt nok luftige. De vokser faktisk lidt på mig. Hvad for nogle? Din vorter, eller? Nå, jeg kan godt lide, popcornen er ikke tørre. De er, som du siger, sådan luftige. Og så er de sådan sprøde med det der karamel der, det smager faktisk godt. Jeg tror faktisk godt, at jeg kunne æde dem her. Ja, det vil jeg faktisk også kunne. Hvor mange pop-life? 4. Ja, enig. Det er en 4. Jeg vælger bubblegum, fordi den smag, den har jeg nogenlunde... Lad lige være, når jeg snakker. Den smag, den har jeg nogenlunde en idé om i forhold til birthday cake. Birthday cake? Den aner jeg ikke, hvordan den skal smage i en drik. Okay, det ser syret nok ud. Men det der dufter sygt frød, jeg glæder mig, lad os smage. Altså, den er fin nok, men... Det, der er mærkeligt ved det, gør, det er, at alle smagen ligger bag i munden. Jeg ved godt, det lyder sygt mærkeligt at sige, men det er så, at smagen ikke rigtig ligger foran. Så det. Hvor mange bobler giver du nu? Nu gav vi den anden ikke bobler, men mange. Den anden, den giver jeg 4. Den her, den giver jeg 2. Puh, her da. Lad os smage næste popcorn. Popcorn med cola-smag. Det lyder fandme koks. Det er så mærkeligt. Hvorfor tænker man, okay, vi laver de her popcorn med meget mærkelig smag, og så regner man med, at folk gider at købe det og spise det? Vi har købt alle sammen og sidder og spiser dem lige nu. Ej. Ej, lad være med at stikke hele snuden ned i, mand. Den dufter bare ikke af noget, det var det, jeg ville sige. Jeg kan faktisk godt lukke cola i den. Ja, det er meget, meget lidt. Jeg skal lige rense ganen. Jeg er klar. Ej. Ej. Ej, det er for mærkeligt, det er. Ej, ej. Det er virkelig. Det smager sygt meget sodavand, altså cola. Den ja, slik sodavand. Ja, den har de ramt 100. Det smager som der er brus i. Jeg kan smage brusen. Nej, nu overdriver du. Jeg kan smage sådan noget. Det er som at drikke sodavand, det her. Altså, men det smager virkelig meget af cola. Det er for mærkeligt. Ja, du har da vist rimelig godt gang i den pose der. Altså, det er meget frød, for jeg kan godt lide colasutter. Nej, jeg skal ikke have med dem der. Hvor mange pops giver du den lege? Kun én. Nej, du er sgu da ikke dårligere end Trudy Frutti, mand. På niveau. Jeg gider ikke, at jeg slås om. Det er det nogen, jeg i hvert fald ikke gider at have. Okay, jeg giver dem 3. Der er der vist en, der skal ind og snakke efter den video her. Jeg troede, du skulle til at sige, at der er en, der skal ind og indlægges. Ej, okay. Og frød nok, den er bare sindssygt mærkelig, den er. Ligesom mig. Prøv at lukke munden, når du spiser. Lightmousse. Nu er vi nået til birthday cake. Vi skal smage birthday cake nu. Når jeg ikke hørt dig sige det sådan helt rigtigt. Birthday. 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 Birthday cake. Birthday. Birthday cake. Ej, den lugter af de der... Lad mig da duft til den, mand. Jeg tror, det er de der tyggegummi. Lad mig du duft! Det for der helvede. Hubba Bubba. Ej, ja, det dufter af... Sådan de det der... dufter af Hubba Bubba. De der... ja. Nu skal vi smage birthday cake. Glædelig jul. Jeg kan faktisk godt smage fødselsdagskage. Det smager lavkage. Ja. Det er fandme mærkeligt. Det smager virkelig meget sådan fløde og jordbær, ja, og banan. Jeg forestiller mig sådan, hvis man har været til en børnefødselsdag, og man kommer til at tage et tår af en af børnenes glas, hvor der er sådan en kage i.
Det er sådan, det smager. Hvis man ikke gider til at lave en fødselsdagskage til fødselsdagen, så kan man bare lave det her. Skål. Jeg skal... Så live, kan man lave sodavand på den måde? Nej. Jeg vil gerne gemme Apple. Vi tager jordbær. Jeg har lidt nøje over Apple. Nu får du nøje over Apple. Jeg har aldrig smagt noget chokolade, noget som helst, der skulle have jordbær smagt godt. Jo, jordbær. Jo, jordbær Riddersport. Med sådan en yoghurt. Nej, lad be... Ej, Det er så frød. Ej, jeg kan allerede lugte. De er sådan pink. Ej, det er sådan virkelig sådan... Hvis man skal sådan baby shower sådan, til en pige, så det er jo oplagt. Ej, den smager, hvis du spiser jordbær. Au. Ja. Når det lige albustede. Nej. Men det giver stadig ondt. Hvis du spiser et jordbær og kommer til at spise, inden der er grøn. Nej, det altså, det smager sådan umodne jordbær. Det smager bare sådan jordbær, de der jordbærslik, der er de der sukker på. Hvis I æder en lidt for grøn jordbær, det smager de af. Hvor mange pop? Altså, det er ikke en, jeg vil købe igen, som bare sidder snacks, men jeg synes, den er bedre end de andre, hvad hedder det? Jeg synes, den er bedre end cola og Tutti Frutti, så jeg giver den 2. Nu er vi nået til den sidste poppelopper, og det er Leibis. Åbenbart har hun nøje over den her. Apple Pops. Popcorn med apple-smag. Det er fordi alt sådan med apple, tænk på slik, så det er jo sådan noget syrligt noget. Jeg har ikke duftet, Nej, jeg men jeg gider ikke. Jeg vil gerne lige have nogen, inden du stikker din store næse ned i. De er grønne, så det kan jo være til sådan en boy baby shower. Ej. Åh, smagen den kom der. Ej, sig, du kan lide det. Nej, jeg kan ikke lide. Ej. Få det ikke. Ej, lad det være. Få det ikke. Nej, stop af. Det smager ikke godt. Der var heller ikke nogen, der tænker sådan, ej, jeg elsker smagen af æble, lad mig få det på min popcorn. I'm not fired, den giver et pop. Ja, det samme her. Nå, men nej, var det vores julevideo her for i dag? Det var ikke så meget jul, vel? Nej, der er overhovedet ikke noget jule over det her, andet end du har en julegris. Hvad fanden er det for en egentlig? Hvad kalder du den? Det ved jeg ikke. Det kan være, den skal hedde Bøf. Vi vil takke af herfra, Leibe og jeg og Bøf. Og så håber jeg nødt til at se med. Husk at give et like. Hey. Husk at trykke abonner. Hey. Og så hvis I har nogle gode idéer til, hvad vi skal prøve at teste smage. Som ikke er popcorn. Som ikke er popcorn. Jeg gider ikke flere popcorn. Popcorn er klamme med smage. Jeg skal nok finde nogle flere popcorn smage. Nej, så skriv ned i kommentarfeltet. Måske også noget, der kan sodastreames. Det kunne også være meget grineren. Tak fordi I så med. Vi ses. Husk at følge live på Instagram. Hej. Ser du ho-ho.